Thomas Hylland Eriksen er professor i antropologi ved Oslo Universitet og leder af et forskningsprojekt finansieret af det europæiske forskningsråd, der hedder Overheating, et stort tværfagligt forskningsprojekt, der vil prøve at forstå verdens aktuelle krise. Han er også præsident for den europæiske sammenslutning af antropologer og en af de førende norske intellektuelle. Thomas Hylland Eriksen er en utrolig passioneret foredragsholder og en passioneret person også, især fordi han mener, at humaniora i generelt og antropologi i særdeleshed bør engagere sig meget mere i samfundsdebatten omkring de udfordringer, som vi som samfund står overfor. Så hans passion er både personlig og tematisk, og hans oplæg er for ham at se et oplæg om de tre allerstørste udfordringer, vi står overfor. Udfordringer, som han mener kan beskrives i en næsten fysisk metafor om overophedning. Det, der jo sker, når vand ophedes, det er, at molekylerne farer hurtigere rundt og støder mere ind i hinanden og skaber til sidst, hvis det bliver varmet nok op, en hel state change eller en tilstandsforandring, som er radikal. Og han mener, at vi nu står over for tre typer af tilstandsforandringer, altså en overophedning af klimaet, en overophedning af økonomien og en overophedning af identiteten og identitetskonflikterne. Og at de tre ting faktisk er karakteriseret ved samme type af ukontrollabel og ukontrolleret acceleration.